Alle sammen, velkommen til endnu en episode af min Euro Truck Simulator 2 Let's Play, hvor det gælder om at komme igennem en hel masse forskellige slags lastbiler, og så komme op og få en kæmpestor vognmandsforretning og nogle af de helt store biler på et eller andet tidspunkt. Som I kan se, så er min dejlige nye indkøbte MAN blevet leveret fra Tyskland af, og den holder lige nøjagtigt min indkørsel herovre i Odense. Og vi skal faktisk allerede i gang med at hente en fragt, så det bliver super, super godt at komme ud og prøve at køre i den her dejlig, dejlig lastbil, som jo kostede en hel del penge, men vi havde pengene til den, så derfor sker der jo ikke galværdigt med det, og en kæmpe, kæmpe tank. Jeg håber og ved selvfølgelig, at jeg kan køre meget, meget længere i den her, end jeg kan i vores gamle Mercedes, som jeg for øvrigt har fået ud at køre med en chauffør, som hen på jobcenter, der var han, og der var lige nøjagtig en inden og meldte sig ledig, da jeg kom derhen, og han manglede et arbejde. Så derfor kunne vi jo i løbet af de sidste par dage her få sat i stand, at han kunne få Mercedesen. Så den ligger allerede og kører rundt et eller andet sted, forhåbentlig med nogle gode fragter, så vi kan få komme til at tjene endnu flere penge. Vi gør det, fordi penge, det er jo ikke lige det, vi har allermest af, fordi hvis vi lige trykker på Route Advisor'en, så har vi 65.171. Det er ikke mange penge, vi har at gøre med lige nu. Men den fragt, vi skulle køre med, den giver da lidt. Den giver ikke så meget. Det er ikke så lang en tur. Jo, turen den er mega, mega lang. Men det giver ikke så meget. Det er 4 tons eddike, vi skal ud og køre med, og vi skal faktisk til Færøerne. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme op og se, hvordan det ser ud op på Færøerne. Der har jeg aldrig været. Jeg har aldrig set billeder fra Færøerne. Men mindre det er derfra, der er sådan nogle varme... hvad hedder de? Gejst. Der hvor varm vand kommer op af jorden, hvor man bader op. Det mener jeg, det er på Færøerne, det gør det. Eller så er det i Island. Det må I ikke hænge mig op på. Men jeg er sikker på, at naturen deroppe, den er super, super flot. Så det vi selvfølgelig gør, det er, at vi går selvfølgelig hen og hopper ind i vores dejlige nye lastbil og prøver på at få den startet op for aller første gang. Der kom strøm på, der er en dejlig GPS. Og den startede. Mega godt, det skulle den selvfølgelig også helst, den her bunds. Der er dag her, lige nøjagtigt. Den har kørt 0 km. Så den er blevet fragtet på en lastbil herop, og så er den egentlig bare blevet kørt herop og sat. Så det er mega, mega godt. Instrumentbrætter hernede kan vi jo sikkert trykke en hel masse rundt på. Vi har noget bremsetryk, og vi har noget varme, og vi har noget tank. Vi har, hvor varmt der er udenfor, vi har, hvad klokken den er. Vi må kunne se, om vi ikke kan se, hvor langt den kan køre på en tankfuld. Det vil jeg lige prøve at se, om jeg ikke kan finde. Fandt jeg faktisk. Der står her 1249 liter, det er 4415 km. Det tror jeg så ikke helt på, men selvfølgelig nu står den jo i tomgang. Jeg går ud fra, at den kører mellem 2 og 3 km på literen. Så hvis den kører 2 km literen, så er det omkring 2500, vi kan køre. Hvis den kører 3 km på literen, så er det omkring 3700. Sådan rundt regn. Der er rigtig, rigtig meget den 1 km, den egentlig gør. Så hvis jeg ikke har regnet helt forkert, så kan vi faktisk komme rigtig langt rundt, inden vi skal tanke. Der står op og varme olie og vand, det er, og alverdens ting og sager. Men nu står den på afstand. Det er der, den skal stå. Og så må vi hen og hente vores fragt. Det er jo en... ret livlig lastbil, kan jeg mærke, og det er, fordi den er kun 3-geared, eller den er faktisk 6-geared. Der er kun 3 fremadgående lavgear, og så er der 3 fremadgående højgear. Så det skulle være til at finde ud af. Den gamle lastbil, den var jo 16-geared, så der var jo lidt mere at trykke på, når jeg kom ud og køre. Og så har den her V8-lyd, den er jo bare helt, helt speciel at høre på. Så det er mega, mega. Ham der, han bremsede lige. Jeg troede faktisk, jeg kunne svinge ind bag ved ham. Det kunne jeg så ikke. Vi kan lige prøve at høre, hvordan lastbilen den lyder. Den har en mega, mega god lyd. Og det kan jeg, hvis jeg skal dreje, men det er jo den her V8'er. Nu prøver vi lige at holde her, mens vi lige prøver at give den igennem nogle af gearne, så vi rigtig kan nyde. Den larmer måske lidt, så det er ikke sikkert, I kan høre, hvad jeg siger, men jeg skal nok kunne trække af med det, vi spænder efter den. Og så er den også bare mega, mega hurtig, kan jeg mærke. Så man skal lige passe lidt på, når man træder, fordi ellers så tror jeg måske godt, den kan stikke en lille smule af med bagenden. Det er overhovedet ikke det, der er meningen. Vi skal lige et lille stykke ud af byen. Omkring, hvad er der, 3 km herfra, tror jeg. Der var 7 km hjemmefra. Så der er ikke så langt herfra. Vi skal heldigvis ikke ind og tanke.
Så det er jo dejligt. Vi har kørt 5 km nu, så må vi snart være ude, hvor vi skal have vores eddikelæsse på. Det er en container, vi skal have. Så det er ganske, ganske enkelt. Det er en container med 4.000 liter i. Som vi selvfølgelig skal have kørt op til. Det er dejlige Færøerne. Som jeg har en forhåbning, at det er. Det er at få det vide. Jeg arbejder sammen med en. Faktisk i mit virkelige liv, der kommer op fra Færøerne af. Og det skulle være super, super skønt deroppe. Og nu prøver vi at køre op og se, hvordan det ser ud. Når vi kommer derop i en lastbil. Det er ikke sikkert, at vi kan nå at se så meget af naturen. Men fordi turen på Færøerne er jo ikke så lang. Så stor er øen jo faktisk ikke. Så det er jo ikke de helt vilde afstande, vi kommer til at køre derop. Men det glæder jeg mig til. Det bliver noget af en sejltur. Det er fra, vi kører fra Odense til Hirtshals, og så sejler vi faktisk derfra direkte derop. Og så når vi kommer derop, så er der lige en lille tur ud, hvor vi er ud og har sat traileren, og så må vi se, om vi kan finde en tur derovre fra os. Måske med lidt andet end bare en container. Så vi kan finde en eller anden form for specialtransport, så det ikke bare er grus eller et eller andet. Kan jeg nok vide, der stod en lige der. Jeg ved ikke, om det er ham, jeg skal snakke med, men ellers så kan vi jo lige prøve at holde et sted. Vi kan jo egentlig bare lige prøve at holde her, så kan vi jo lige prøve at se. Sådan der. Og ham vinduespusseren der, han vidste faktisk lige nøjagtigt, hvad det var, vi skulle. Og det er faktisk den, der holder lige nøjagtigt her. Den lille blå der. Det blev mega nemt at slæbe derop. Der var faktisk også lige en trailer her, der skulle til Sverige, og så var der lige nogle andre, den der skulle egentlig også faktisk et eller andet sted hen, men det var den blå domme. Vi har lavet en aftale om, at vi skulle køre i, så den nupper vi lige en par. Så over efter den, og så er det på tur op igennem Danmark, som vi selvfølgelig har prøvet nogle gange. Men vi har dog ikke været på Færøerne, så det bliver lidt spændende. Og se, hvordan det lige kommer til at spænde andet. Den er jo, som I kan se bag på, så den enkel aksel, så kører med de helt kæmpe, kæmpe store fragter. Det er ikke sikkert, at vi egentlig lige kommer til det med den lastbil her, men det kan vi jo så gemme til et senere tidspunkt. Og ud af den, så skal vi om at have hjulene tager vi som det første. Og så tager vi jo så, eller støttebenen tager vi som det første, og så tager vi så slangerne lige bagefter. Sådan, den drejer vi lige rigtig godt rundt der. Fint. Så skal vi op og have slangerne på. Dem sætter vi på der. Sådan der, så kom de på. Så er det jo egentlig bare at sætte sig ind. Jeg synes, der tændt ikke rigtigt. Det er nok fordi, at jeg ikke har lys på lastbilen. Nå, det må jeg lige ind og have tændt, og så går jeg ud fra, at... Sådan der, så skal vi lige prøve ud og kigge igen. Og se om... Der kom lys der. Der kom lys her. Skal vi også lige gå om og kigge herom også. Der er lys i dem der også. Sådan. Så er vi faktisk klar til at forlade Odense. Og komme afsted. Håndbremsen sluppen. Og så må vi se, hvordan vi lige klarer det her med kun 6 fremadgående gear. Men jeg tror faktisk, det kommer til at gå rigtig godt. Så kommer der ingen. Så kan vi køre. Vi tog lige græsset en lille bitte smule over i den side derovre med traileren, men det var ikke så meget, at det betød det helt vilde. Motorbremsen i den lastbil her, den lyder en lille smule underlig i forhold til, hvad jeg egentlig er vant til. Det vender man sig til. Så holder vi lige for rødt igen, for en gang skyld. Så blev der grønt for os. Så skal vi selvfølgelig ned og finde motorvejen. Og op på... Ja, vi må jo faktisk kun køre 80, men de fleste, de kører jo faktisk 90, så jeg ved ikke, om vi skal gøre ligesom de fleste, og så trods... Nej, det gør vi ikke. Jeg tror, vi er nødt til at lægge den bare på 80 deroppe af. Det er der med at køre alt for stærkt altid. Det kan man gøre, hvis man har virkelig travlt, så... Ej, det burde man ikke gøre, men rigtig mange, når de har travlt, så trodser de en lille smule fra at grænserne, og så kører de lidt mere, end de må. Og lastbilerne, de kører jo hvad, 89, tror jeg. Og de kører 85 måske. Men det ved jeg ikke, om vi skal. Det finder jeg lige ud af, når jeg kommer ned på motorvejen. Men alt i alt, så er det en super, super dejlig lastbil, vi er kommet ud at køre i, som...
som har virkelig mange kræfter. 680 heste har den i en V8 motor. Det er ham, der han lige skal over i vores side, det skulle han. Kører vi E20 mod Esbjerg. Der kan vi egentlig godt bare, vi behøver ikke at bruge det høje gear imellem alle tre gear, når vi ikke har mere vægt på. Jeg kan godt mærke, at tredje lav, den er en lille smule høj i forhold til. Nu kører vi faktisk allerede 80. Og vi kan lige overhale den der. Jeg er ikke helt sikker på, hvor er 90, at den kører. Lige for at komme udenom ham, der er i en fart, så jeg ved ikke, om han blinker efter mig, når jeg kan trække ind, eller det gør han ikke. Så finder vi selv ud af det. Så simpelthen op i tredje høj, og så kan vi lige lade den falde lidt i hastighed. Så kan vi prøve at blive her og se, om vi kører meget stærkere end de andre, eller om vi så nogenlunde kører samme hastighed som de andre lastbiler. Jeg tror faktisk, vi kører samme hastighed, fordi hvis de ligger sig på 90, så gør jeg altså også. Hvis de ligger sig på 80, så kører jeg også 80. Så vi ikke kommer til at skal ligge og overhale hele tiden. Det vil være... Altså skal ud og lave det, man kalder elefantvedløb på motorvejen. Der er meget trafikeret. Og derfor skal vi jo selvfølgelig køre pænt og følge trafikken, og det tror jeg egentlig også, vi gør. Med ham foran der. Men der er et stykke vej til Hirtshals. Så der synes jeg, at jeg kører op i en fart, trods vi allerede er ved Lillebæltsbroen. Og vi lige er kommet af den og drejet til højre, så er vi jo ved Vejle, så næste gang så er det så Aarhus og Aalborg. Men når vi kommer derop af, så vender jeg jo selvfølgelig tilbage. Nåede vi til Hirtshals. Og havnen den ligger lige hernede. På højre hånd. Ham der foran, han lige vil køre. Ja, så holder jeg ude i krydset, mens der er rødt. Det var også mega træls. Det fik jeg så lige bøde for. Jeg synes ikke, at jeg var skyld i det. Men nu kan jeg jo lige holde og vente til, det bliver grøn igen. Og så må vi jo se, om... den bøde der, om vi kan få den
trukket tilbage, fordi ham der er den røde der, han bremsede ud midt i krydset, mens der var grøn. Jeg synes ikke, jeg var helt selv skyld i, at, at jeg ikke kunne gøre noget. Jeg kunne selvfølgelig have holdt tilbage og så gået ud fra, at han ville bremse midt i det hele. Men hvem går ud fra, at man lige bremser ud midt i et kryds, når der er grøn? Det er der nok ikke ret mange, der vil lige tro. Men færgen, Polaris Lines, ligger lige hernede for enden. Et eller andet sted vil man kunne se færgen over på venstre hånd lige om lidt. Når vi kommer lidt hernede af. Og den tager vi helt op til Færøerne. Der er mega langt. Så håber jeg ikke, at der er nat, når vi kommer derop. Klokken den er 12.32. Ja, det kunne egentlig godt være. Jeg ved ikke, hvor lang tid det tager at sejle derop. Men jeg går derud fra, at det tager ret lang tid, og det kommer til at koste en frygtelig masse penge. Og kom derop. Men pyt med det. Vi skal ud og have oplevet lidt af verden, så det ikke bare handler om penge hele tiden. Jeg har altid godt kunne tænke mig at komme til Færøerne. Og nu må jeg se, hvordan vi kommer og check ind. Cargo. Cargo, det må være mig. Det må være her, vi skal over. For at komme ind. Hvor er færgen så henne? Jeg ved, vi bare skal fortsætte her. Det ser ikke ud, som om jeg kan komme ret meget videre herfra egentlig. Nå, jeg finder ud af det, og så tager vi den lange tur op til Færøerne. Så nåede vi Torshavn på Færøerne. Det tog 30 timer at sejle herop. Det var egentlig også et stykke over et døgn, men så lang tid tager det til synlagene. Vi skal den her vej, tror jeg, for at komme ud. Det koster 15.000, dem får jeg heldigvis igen. Når jeg får afleveret den her fragt her, og så overfører de, hvad det har kostet at sejle, for det skal jeg jo selvfølgelig ikke selv betale. Og så ud her, så stod der faktisk også lige, at det var Færøerne, vi var kommet til. Så skal vi have fundet, hvor det skal læses af henne. Fordi det synes jeg ikke skulle være i Torshavn, men det er egentlig også lige meget, fordi vi skal rundt og have kigget en hel del på Færøerne. Og en hel del køre rundt og kigge på Færøerne. Det behøver ikke at tage ret lang tid, fordi det er ikke ret stort. Man kan se, det er nogle flotte, flotte by, de har her. Og nu kommer vi ud, hvor der er mange bakker. Og det er jo lidt det, de er kendt for deroppe. Det er jo nærmest klipper det mest af det. I hvert fald, hvad jeg er blevet informeret. Jeg vil lige huske at blinke. Og de biler, der kommer der, de også har en chance for at komme videre. Nu lige bliver Janne heroppe af, fordi vi skal faktisk til venstre her igen. Så er der ingen grund til at begynde at skifte en hel masse gear. Selvom vi har en flot ny gearkasse. Så tredje lav. Så er det, man skal holde tungen lige i munden, når vi kommer heroppe af. Fordi der er kun det der autoværn derude. Og så går det bare ned. Der skulle vi helst ikke gerne ned og ligge med vores nye lastbil. Det er ærgerligt, at solen den er ved at gå ned. Det kunne have været super smukt at køre rundt heroppe i totalt dagslys. Det kan være, at vi kommer til det. Det ved jeg ikke endnu. Det kommer an på, hvad vi lige. Det kan være, at vi kan få en tur fra. Der er jo en by mere heroppe, og det er jo egentlig den, vi skal ud til. Det kunne være, at vi kunne få en tur derfra og så tilbage igen i dagslys. Men det må vi lige prøve at se på, når vi kommer derud. Jeg vil lige prøve, når vi lige kommer rundt her, og så se, om vi ikke lige kan herudefra. Det så lige, man holder tungen lidt lige i munden. Fordi her kan jeg jo faktisk rigtig se, hvad for noget terræn, der er at køre i heroppe. Det er ikke noget, man bare lige gør. Jeg ved godt, at man bør ikke køre hen over de der dobbeltoptrukne linjer der. Men eftersom der ikke kom nogen, så jeg ingen fare ved det. I udsyn heroppe er faktisk rigtig, rigtig godt. Så skal vi lige have ned i anden, inden vi kommer herhen i de her sving her. Højre. Kommer ingen. Der er biler på Færøen. Det ved jeg, der er asfaltveje, så... Ej, så småt er det ikke. Nu skal jeg ikke gøre det mindre, end det er. Fordi det er super flot sted at komme hen. Det kan vi jo se. Selvom der er klipper over det hele og små kringlede veje. Så at køre her om vinteren, hvor der er glat, det må være et mareridt, kunne jeg forestille mig. Det her, kommer man for hurtigt her, man havner hen over autoværen, så er det jo bare lige plask ned i svømmepoolen dernede. Og så skal vi jo så få en ny lastbil igen. Ellers så skal vi have fyret en chauffør, så vi kan komme til at køre i en af de andre. Det vælger jeg helst ikke. Det er ikke derfor, jeg ansætter chauffører, det er for at fyre dem igen.
Det er slet ikke meningen. Men bilerne bagved, de kan faktisk køre lidt stærkere end mig, kan jeg se på det hele. De indhenter mig hernede af, men det gør egentlig heller ikke noget. Jeg skal ikke køre alt for stærk heroppe. Vi må køre 50, her må vi så køre 80. Det kan jeg så ikke lige helt forstå, hvorfor vi må det, fordi det er... Det ser ud som om, der kommer et ret skarpt sving herinde, hvor vi skal over en bro, og der er der overhovedet ikke tænkt mig at køre 80. Men det kan selvfølgelig være, at de andre de har det. Ej, vi kom lige op på 70. Det kan jo være, at der står et skilt, hvor vi skal ned på 60 rundt i svinget her. Det gør der ikke. Men... Den motor bremser den lige ned, så jeg er sikker på at komme rundt her, uden at lave alt for mange ulykker. Vi kan lige prøve at kigge ud over vandet her. Super, super flot natur. Natur, det har de jo rigtig meget af her. Det er jo ikke så tæt befolket som så mange andre steder. Og opad her, der kan vi egentlig godt lige lade den stå i. Hvad er det, for nu kommer vi til en rundkørsel. Så skal vi så have den ned i anden. Lasvik er vi til. Og heroppe kører man så åbenbart også for stærk, eller overtræder en eller anden form for lov, der gør, at man bliver stoppet af ordensmagten. Det er også helt i orden. Her er vi nødt til at køre pænt. Det kunne være helt forfærdeligt at komme til at holde på tværs herinde. Og så er det under en bro, hvor man helst ikke gerne skal skade ret meget af klippen ude i hver side, og for andet så spærrer det jo også for al trafikken. Så det er vist ganske fint, vi lige holder os nede på en hastighed, som er til at styre. Hvis vi kan. Jeg kan da prøve. Jeg kan da lige motorbremse her nedad. Ja. Så skal vi lige den her vej. I hvor langt det er. Det står nok nede på GPS'en dernede. Det kan være, at vi lige kan prøve at se det. Vi er heldige. Nej. Der står bare, jeg tror, der står i noget nemt. Der står, om det er AUX, eller om det er, hvad det lige er, vi bruger radio til. Men det er jo så GPS'en, vi bruger lige nu. For at kan finde ud til Klasvik, men det kunne vi måske også have gjort uden GPS. Så mange veje er der faktisk ikke at dreje ved. Og der er selvfølgelig også mange tunneler heroppe. Man kan ikke lige lave en vej hen og så bjerg her. Det vil være... mega træls at skulle til at trække op af en 45 graders ledning. Så vil jeg godt lige hisse den lidt højere op i fart herinde i. Jeg så ikke engang, hvor hurtigt vi må køre herinde, men jeg går ikke ud fra, at vi kører alt for stærkt. Den indbyder mig til at køre stærkt, den her viadukt her. Det er godt den. Eller tunnel hedder det vel. Jeg tror også, dem der kører herinde, de kører måske også lige lidt mere end de må. Det er en af de mest lige veje, jeg har kørt på heroppe indtil nu. Nu var det jo faktisk ikke længe, inden vi er der. Det er så lige nøjagtigt sådan et sted som her, der gør, at man ikke skal køre alt for stærkt. Så skal vi lige dreje her til venstre. Var det ind til højre her. Se om vi kan finde en eller anden at tale med et eller andet sted. Måske, det kan være, at jeg bare lige skal holde... Og jeg ikke holder alt for meget i vejen. Vi kan da lige prøve at køre herom bagved. Og se. I omme foran det, jeg kunne da godt have sat en trailer derom, men det ville da have givet mega dårlig mening. Så kan vi lige holde her. Og håndbremsen. Sådan. Og ud, og så må vi lige prøve over på kontoret over. Hold da en flot båd, kan jeg vide, hvordan skal han være efter. Ja, vi prøver lige at gå herind. Og ned igen. Nu skal vi bare sætte os om bag ved båden. Lige nøjagtigt. Ja. Det prøver vi. Holder sådan nogenlunde rigtigt til det, faktisk. Det plejer jeg jo ikke helt at gøre. Vi sætter den i bak. Så kan vi lige prøve at kigge derover.
Ja, man kan få den drejet ned bag ved båden. Ja, nok. Jeg har godt fået den drejet ned bagved, men jeg kan faktisk ikke rigtig se, hvor den egentlig skal stå. Så godt holdt jeg alligevel heller ikke. Men jeg ville jo egentlig gerne have haft den over, så jeg kunne kigge herover. Det er lidt nemmere. Lige køre op til de materialer, der står der. Bak den herned. Som er for langt. Det retter vi lige op på. Det er han lidt derovre af, og så er jeg nok nødt til lige at dreje, så jeg kan se. Må være lige tilbage her et sted, og så må vi lige prøve at kigge, hvor langt vi kan komme tilbage. Det er faktisk en lille smule i tvivl om. Jeg får den lige bakket ind på plads. Så holder vi vist der, hvor vi skal holde. Så skal vi bare ud og have den hoppelt af og se, om vi kan finde en bak med. Vi kan lige trække håndbremsen en gang. Sådan der. Og kommer her. Langer af. Så tager vi lige der. Sådan. Så har jeg jo lige nævnt, at trailer, den er læsset af og står fint herovre. Og de havde faktisk, jeg kunne egentlig godt have kørt med den båd der, men de ville, fordi de havde en tur. Jeg kunne faktisk selv vælge, hvad for en trailer at køre med, men de havde faktisk en tur, der gik til Island. Og nu når vi alligevel er oppe i den her ende af verden, så kunne jeg rigtig, rigtig godt tænke mig at komme en tur til Island for at se, hvordan det egentlig ser ud deroppe, for der har jeg heller aldrig været. Så den sælger de til min RouteAdvisor, og så går jeg herover og henter traileren, og så smutter vi en tur til Island. Der er så mega langt over at hente traileren. Der er faktisk 163 km. Jeg holder faktisk lige nemme ind med til den, vi kører rundt i her. Bare i en flot, flot gul farve. Men de 163 km, de kommer til at gå rigtig, rigtig godt. Fordi vi har en super, super god bil. Det er lækker at køre rundt i. Og det er en ganske almindelig trailer. Jeg ville have haft en eller anden form for special fragt, men det kan jo ikke få. Så derfor tænkte jeg, vi er i nærheden af Island. Så hvorfor ikke benytte lejlighed til at få en fragt derop, og så måske køre en tur ud i den anden ende derop, og så tilbage igen. Og så har vi jo ligesom besøgt den del af verden. Det kunne være super spændende at gøre det. Så det vil jeg gøre. Jeg kører op og henter fragten, får den sat på. Og så må vi se, hvordan vi kommer ned til færgen og sejler til Reykjavik og finder ud af, om det skal afleveres i Reykjavik, eller om det skal rundt på Island. Det bliver super spændende. Det bliver super sjovt at se, om der er glatte veje derop, eller om der ikke er. Jeg tror nu egentlig, det er meget ligesom det her, men det finder vi ud af til den tid. Så det bliver godt. Der er heller ikke så mange penge i det, men som sagt, det hele skal ikke handle om penge. Det skal handle lidt om og prøve nogle forskellige ting. Det skal handle lidt om nogle oplevelser. Og det er det jo at ligge og køre rundt heroppe i en faktisk lidt en helt anden verden i forhold til den lidt flade verden, vi bor i. Men jeg drøner ind på tanken her og finder mig et sted at holde. Faktisk måske over ved siden af ham der. Kunne jeg jo egentlig godt holde. Jeg kunne lige nøjagtigt klemme mig herind, så det var super, super godt. Den kan holde der. Og så når jeg har taget mig en bil, så drøner jeg over og henter vores fragt derovre. Og så kører vi videre i næste episode, fordi vi når faktisk ikke mere. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.